kriminalitet og på daglig basis stjæler. Vi har fået kriminolog Ulla Borg i studiet til at forklare Per Larsens adfærd. God aften. God aften. Ja, adfærd det er jo et produkt af indlæring, og ifølge Sutherland, så han mener, at kriminalitet faktisk ikke er anderledes fra andre adfærdsformer. Og de vigtigste påvirkninger, de sker ifølge Sutherland i primærgruppen, altså mellem familie eller venner, og imens at massemedierne ikke spiller nogen speciel rolle. Hans teori tager udgangspunkt i behaviorisme, hvor de tre indlæringsformer fremtræder. Tak for det, Ulla. Og så har vi tre eksempler til at illustrere, hvorfor Per Larsen gør, som han gør. Ja, og her ser vi så Per og hans far, som er en tur i supermarkedet. Og fordi Per han ser op til hans far, så imiterer han hans handlinger. Her ser vi så et eksempel på operant betingning, hvor han får anerkendelse af sine venner, når han stjæler. Nu skal vi se et eksempel på klassisk betingning. Og klassisk betingning det går ud på, at Per han ubevidst oplever to ting, som der følger hinanden. For eksempel at han oplever det her dømmende blik, samtidig med at han stjæler, og det oplever han så spænding. Så her til slut, Ulla Borg. Hvad vil du foreslå, at man gør for at forebygge unges kriminelle adfærd? Ja, det gælder om at få den unge ud af det kriminelle miljø. Og det kan man jo gøre på forskellige måder. F.eks. ved at give den unge nogle gode interesser, nogle gode og sunde interesser, og også på den måde skabe en ny primærgruppe til den kriminelle, så det ikke kører rundt i den samme cirkel, men at den unge får gode muligheder for at komme ud af det her miljø. Tak for det.